Jax, hvorfor er det, du hater så meget på Apple? Jax, du er bare Android-fanboy. Fuck dig, Jax. Jax, du hater kun på Apple, fordi du ikke har en iPhone. Det er ikke fordi, jeg hater på Apple. Det er bare fordi, jeg aldrig har brugt mig om det. Grunden til, at jeg aldrig har haft lyst til at købe en iPhone, det er af simple årsager. Jeg synes ikke, at det er en god mobil. Jeg havde en iPhone 7 på et tidspunkt, og den prøvede jeg faktisk bare sådan på, fordi jeg købte den. Den var ødelagt, så prøvede jeg på at fikse skærmen på den, så jeg ligesom kunne bruge den, og ligesom jeg havde en billig iPhone. Det var en iPhone 7, og jeg tænkte egentlig ikke, der var noget problem med den. Jeg havde den for omkring et halvt år siden. Jeg synes, den var langsom. Jeg synes ikke, den var specielt hurtig i forhold til, hvad jeg ellers har prøvet. Min OnePlus, den er meget hurtig. Den her, den er også meget hurtig med Google Pixel, som jeg selv har købt. Jeg synes ikke bare, iPhone har været specielt ligesom, altså det er ikke noget, der ligesom har været mig. Til, at jeg ligesom gerne vil have, måske gerne vil skifte til den. Det er faktisk kun af nogle få grunde, det er, at Instagram virker bedre derpå. For eksempel, hvis du sådan skal tage et billede, altså hvis du tager billederne, det ser fuldstændig ens ud. Altså jeg tror faktisk, det ser bedre ud ved den her. Men hvis du sådan skal skrive tekst, så kan du ændre farven på teksten bedre på den her. Det er sådan, der kommer sådan mærkeligt. For eksempel, hvis man laver skråskrift, så kommer der sådan en pink baggrund på Android. Og det ved jeg ikke hvorfor. Det er Instagrams skyld. Det er ikke Androids skyld, for det Android, det er smart. For eksempel, jeg lavede faktisk en test med min kammerat her forleden, eller jeg lavede ikke en test, men det var sådan, han skulle ind og tjekke vejret for eksempel. Og så var det, han gik ind på en app og det ene eller det andet. Hvis man går ud på startskærmen her, så kan man se vejret der lige oppe i toppen, ikke også? Det kan man gøre lige ud fra startskærmen af. Det du også kan gøre, det er for eksempel nu, jeg er på ferie jo. Jeg kan også se, hvad klokken er derhjemme i Danmark. Den er 17 derhjemme, den er 11 lige her nu i USA. Hvad mere? Jo, hvis jeg skal lave en Google-søgning, jamen jeg går da bare lige hernede i bunden, trykker. Og så går jeg bare i gang med at skrive. Pisse simpelt, og det gør jeg det helt fra startskærmen af. Der skal ikke engang trykkes eller noget. Det eneste jeg skal trykke på, det er her noget, hvis jeg skal lave en Google-søgning. Her, der skal du ind på en vejr-app. Også hvis jeg for eksempel har en kalender eller noget, hvis jeg har et møde, så skriver jeg det ind i en Google kalender. Og så kommer det op her, så står der, jeg har et møde om så mange minutter her, og så står det ligesom lige på startskærmen, og det er lige hurtigt til. Og det er ikke sådan nogle ting, som for eksempel iPhone de har. Det kan godt være, de får det. Også desuden for eksempel, hvis jeg nu får en masse Snapchat-beskeder. Det er der så kommet på iPhone, så det kan jeg ikke rigtig sidde og kritisere nu. Men for eksempel, hvis man har fået rigtig mange snaps på iPhone, så samler det sig under en kolonne, så kommer der bare en besked fra Thomas, en besked fra Lucas, en besked fra Albert, en besked fra det ene og det andet. Altså, der kommer sådan en besked for hver gang, og hvis de skriver en snap eller det ene eller andet, der kommer voldt mange notifikationer, og den kan ikke finde ud af at samle det. Det kan de så godt i iOS 12, har de endelig fundet ud af, men det her med det her Android kunne i voldt lang tid, og det er sådan lidt. Det er bare de der små ting der, som man ikke rigtig føler, man har behov for, fordi man ikke ved, at man ikke har behov for dem. Men når først man bruger dem, føler man altså, man har behov for dem. Og folk der sådan, for eksempel også, hvis jeg sådan låser den her op, nu har jeg så nok beta på den, så den er ikke så hurtigt, som den kan blive, men låser den op. Og så kan jeg godt se, den er lidt langsom til at låse op, ikke også? Men normalt, min OnePlus, den er fucking hurtig. Og det er fordi, at der er for eksempel, du lægger ikke mærke til det her på, fordi der er sådan en animation, når den ligesom zoomer sådan apps ned og sådan shit der. Men folk lige mener, at det er grund til hater på Apple, det er fordi, jeg ikke har råd til. Så nu har jeg købt en i USA, de er sådan forholdsvis billige heroppe, tror jeg givet omkring 6.000 for den her. Og så har jeg tænkt, okay, så lad mig prøve. Jeg kan altid sælge den igen for omkring samme beløb derhjemme, bare brugt. Så det skal ikke være noget problem. Så jeg prøver en iPhone nu i nogle måneders tid, og, eller nogle ugers tid, det ved jeg ikke omkring, hvis der jeg kan ligesom finde ud af det. Jeg synes, det er så godt nok den pæneste iPhone, fordi de andre iPhones, de er bare grimme. Så jeg synes, det er den pæneste iPhone, de har lavet. Det er også den dyreste. Men nu vil jeg se, hvordan det kommer til at virke. En af grunden til, at jeg heller ikke har givet Apple, det er fordi, når først du er inde i deres ecosystem, og først du har en iPhone, så skal du nærmest også til at have en MacBook, du skal nærmest også til at have AirPods, du skal nærmest også til at have Apple Watch, fordi alt det bare spiller sammen, ikke også? Og det er det, jeg gider være fange af i sådan et dyrt ecosystem, fordi det er dyrt Apple. Og det kan godt være, at de virker sammen det hele, men det er dyrt, og jeg synes ikke, det behøver være så dyrt, fordi det kan ikke ligefrem noget mere, eller noget ekstra, eller noget andet. Vi kan lige se den her, nu ved jeg heller ikke, om man kan være stykker, jeg har lige bestilt. Her er den. iPhone 10. Så ja. I guess, den er vel meget lækker. Så den skal jeg i gang med. Tak fordi I så med. Og ja, den har jeg nok ikke forventet.